hvis I ikke opfører ordentligt, så kan I få snor på om 3 kvarter. En bunke snor. Ja, kan I opfører ordentligt og være døde. Ja. Karla, det er for tidligt, du. Ja, så kan I sgu godt ligge ned og sove, så I kan få en god morgenkaffe. Hvorfor tog jeg det? Er det fordi, det er stor flyttedag? Er der ikke noget at hylde for? Tisse. Ja, så kan vi lige gå og tisse. Igen. Og det var derfor, Nala sagde at hyle lidt. Man skulle lave pølser. Du har ikke nået det samme med de andre før, Liske.
Vi er så klar til at komme ud med nye ting, var det, eller? Vi er så klar. Han blev en lille bandit. Han blev en lille bandit. Og det er så fint. Og det er så fint. Karle, du synes, det er æbletræ, det skal slås ihjel, eller hvad? Synes du lige det? Og du er træt. Hvad siger vi så? Du er også meget træt, dreng. Du er også meget træt, dreng. Så slutter vi. Det gider vi ikke. Slut. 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 Hårdula. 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 Let's go.